Au! Au! Goddag. Jeg er Baymax, din personlige sundhedsmedhjælper. Hej, Baymax. Jeg vidste ikke, at du stadig var aktiv. Jeg hørte et tegn på smerte. Hvad er der galt med dig? Nå, jeg slog bare tågen en lille smule. Jeg har det fint. På en skala fra 1 til 10, hvor højt vil du vurdere din smerte? 0. Jeg har det altså helt fint. Tak. Du kan bare skrumpe nu. Gør det ondt, når jeg rører? Nej, det er okay. Nej, ikke rør. Det er fint. Au. Du er faldet. Tror du? På en skala fra 1 på en skala fra 1 til 10. På en skala fra 1 til 10. Hvor højt vil du vurdere din smerte? 0. Det er i orden at græde. Nej! Det er en naturlig reaktion på smerte. Jeg græder ikke. Jeg scanner dig for skader. Nej, ikke scan mig. Scanning fuldført. Det var da Du utroligt. har ikke pådraget dig nogen skader. Til gengæld indikerer dine hormon- og signalstofniveauer, at du oplever humørsvingninger, som ofte ses hos teenagere. Diagnose? Pubertet. Wow, hvad? Hvordan vil karate gøre mig til en bedre sundhedsmedhjælper? Du vil da gerne forsvare mit helbred, vil du ikke? Slå på det her. Yeah! Hammerhug! Sidelandsbak! Håndkantslag! Baglandsbak! Vingummibomser! Op med næven. Op med næven står ikke i kampdatabasen. Nej, det er ikke noget med at slås. Det er noget, folk kan finde på at gøre, når de er glade eller op at køre. Badalalalala. Hey, du har forstået det. Op med næven er tilføjet min sundhedsmatrix. Sådan. Lad os finde den fyr. Den tager vi lige en gang til. En mand iført kabuki-maske angreb jer med en hær af flyvende miniatyrrobotter. Mikrobotter. Mikrobotter. Ja, han kontrollerede dem telepatisk med en neurokraniumsender. Så ham Kabuki anvendte synske evner til at angribe dig og ballonmanden. Anmeldte du forbrydelsen, da dine flyvende robotter blev stjålet? Nej, jeg troede, de alle sammen var brændt. Hør, jeg ved godt, det lyder skørt, men Baymax var der også. Forklar det! Herr betjent. Han fortæller sandheden. Hvad er der i vejen med dig? Lavt batteri. Sundhed. Din personlige Baymax-medhjælp. Okay, nu ringer vi efter dine forældre, så kan de komme og hente dig. Hvad? Du skriver navn og telefonnummer på den her blanket, så kan vi... Jeg skal have dig hjem til din ladestation. Vit. Kan du gå? Jeg scanner dig nu. Scanning fuldført. Okay, hvis min tante spørger, så har vi været i skole hele dagen. Forstået? Vi har hoppet ud af et vindue. Nej, stille. Vi har hoppet ud af et vindue. Du må ikke sige sådan noget foran tante Cass.
Er det dig, skat? Det er det. Jeg synes nok, jeg hørte dig. Hej. Hej, tag det, Cass. Se min lille studerende. Jeg glæder mig til at høre alt om det. Nå, der er snart kyllingevinger. Gider du lige dæmpe dig? Ja, vinger! Sådan, er du klar til at få lammet ansigtet? Det her kommer til at være sweet i morgen. Du forstår sådan en. Okay, sæt dig ned og fortæl mig alt om det. Sagen er, at jeg jo er startet senere end de andre, så der er ret meget stof, jeg skal indhente. Hvad var det? Muchi? Den drilske kat. Så tag en tallerken med op, okay? Og nu ikke arbejde... Jeg er glad for, at du forstår.